Venstre-dramaet i Herning her i weekenden med stor interesse. Og særligt har jeg bemærket, at Jens Rohde nu har sat en flaske champagne på højkant for den, der kan påvise, at han har stemt for, at EU skal blande sig i skolepolitik, sundhedspolitik, skattepolitik eller socialpolitik. Nu er jeg vild med champagne, og derfor har jeg kastet mig i arkiverne og har faktisk fundet nogle rigtig gode eksempler, som jeg gerne vil dele med Jens Rohde. For nogle måneder siden, efter topmødet i januar, jamen der var der afstemning i Europaparlamentet om rapporten B7441-2012. Her der opfordrer Europaparlamentet til at indføre på EU-niveau en afgift på finansielle transaktioner. Den rapport, den stemte Venstre for. Da vi sidste år skulle stemme om Honeyball-betænkningen, som handler om skolepolitik, der stod der i paragraf 94, at EU støtter, eller Europaparlamentet støtter kommissionens forslag om at reducere skolefrafald herunder en ramme for, citat, omfattende politiktiltag på dette område, citat slut. Den rapport stemte Jens Rohde og Venstre for, altså omfattende politiktiltag på skoleområdet. På socialområdet der er det lidt sværere, fordi der er selvfølgelig en kompetencestridighed, men noget, der er interessant, det er at se, hvordan Venstre stemte i betænkningen om det europæiske semester. Den betænkning har i øvrigt rapport nummer 384-2011. Her hedder det i paragraf 5, at medlemsstaterne bør betragte deres økonomiske og finanspolitikker som et anliggende af fælles interesse. Citat slut. Her står selvfølgelig ikke direkte ordret noget om socialpolitik, men man skal altså ikke have været i politik ret længe for at vide, at socialpolitikken er en rimelig integreret del af et lands finanspolitik. Nu vel, så er det sundhedspolitikken, der er tilbage. Og der stemte vi faktisk også sidste år i rapporten 409-2011 om en midtvejsevaluering af den europæiske strategi for sundhed og sikkerhed på arbejdspladsen. Altså for sundhed og sikkerhed på arbejdspladsen. Den rapport, den stemte Venstre i Europaparlamentet for, ligesom man i øvrigt i samme afstemning stemte for at indføre en årlig europæisk idrætsdag. Hvis ikke idræt og sundhed er tæt forbundne, så ved jeg ikke, hvad det er. Og vi har jo allerede de omfattende regler på indre marked for udveksling af sundhedsydelser, som vi også ved, at Venstre er en varm tilhænger af. Så kære Jens Rohde, jeg håber, du har fulgt godt med i min opremsning her. Jeg håber også, du har fået noteret numrene, fordi de kan slås op i Europaparlamentets arkiver. Og så vil jeg bare sige, at jeg elsker Paul Rochers kampagne. Du afgør selv, om du vil sende den til mig, eller vi skal dele den i fællesskab. Det var i maj til politikken, hvor jeg sagde, at der skal være hegnspæle for socialpolitik, skolepolitik, sundhedspolitik og for skattepolitik. Der skulle man ikke bestemme fælles standarder, og man skulle ikke være skatteopkræver i EU. Alt det har jeg levet fuldt og helt op til i vores afstemninger hver eneste gang i Europaparlamentet. Og det kan Morten Messerschmidt ikke moddokumentere.